og velkommen til denne video. I dag der spiller vi Bloxburg. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det bare lige min mor, der snakker, som der er lidt pinlige. Ja, det er nok egentlig bare det. Der var faktisk et ret fedt hus. Nå, her er Silas hus. Der står Silo. Der måske, jeg ved det ikke helt, om jeg kan lave det, men måske er der et link til Silas kanal nede i beskrivelsen. Så ja. Altså her, så kan jeg faktisk se her. Altså vi kører lige på arbejde, men det er fordi, at jeg vil grund til lidt. Det er fordi Silune sidder lige inde i stuen og optager en video også, men det er ikke derfor jeg visker. Det er fordi, at jeg vil bygge et helt nyt hus, som er en overraskelse til hende. Så det bliver spændende. Jo. Så det er derfor jeg skal lige køre ud og arbejde lidt. Og det er ikke rigtig der bliver jo inspireret til party. Der var lige en der. Det var tæt på. Og nu er jeg kommet i level 9. Nu tror jeg får rigtig mange penge for pizzaerne. Og det håber jeg også. Og nu skal vi ned til der, hvor Silone bor med en pizza. Hun bor lige derovre. Lige der. Lige der. Der. Og jeg synes jeg har et okay setup. Tastatur. Sådan. Og en okay mus. Det synes jeg har. Altså jeg kan sagtens anbefale det der mærke. Og det samme herovre. Det mærke kan jeg sagtens anbefale. Ja. Jeg er ligeglad. Jeg har lige lidt pengene til det. Jeg bruger som sagt lige derovre. Men jeg gør det lidt for langt. Ja, altså, ja. Jeg har haft en YouTube kanal okay lang tid, men det er ikke rigtig sådan, jeg har brugt den så meget. Så jeg er næsten en helt nybegynder. Hvis I kan høre snøffe lidt ind, eller ja, jeg er i hvert fald forkølet, så hvis det kommer sådan noget, det så det var fordi jeg er lidt forkølet. Jeg har allerede okay mange penge. Vi har allerede, som I kan se, lige her. Så I kan se lige her. 1589. Jeg har heller ikke et særligt godt setup. Jeg har bare sådan en billig InfoWish. Jeg kan også anbefale den InfoWish af. Måske hvis det var lidt højt, men jeg plejer at spille sådan. Jeg kigger lige hvor lang tid den her video har varet. Den har varet 4 minutter og den har varet 5 minutter.
står cirka i det. Der er mit hus i hvert fald lige der, som jeg skal tæppe på. Der er sådan en motorcykel til at stå derinde i garagen. De kystede i hvert fald begge to, dem her. De der, jeg kan ikke lige vise det dernede, så jeg viser bare lige her. Dem der, nej det kan jeg heller ikke se. Dem der, som sagt. Jeg kan også bare sagt B-pengene. Ja, det tror jeg heller jeg gør. B-pengene i hvert fald. Vi skal overlægge en pizza. Jeg tror, jeg vil være en pizza mere, fordi så har jeg... Ej, jeg kan også bare være nu. Ja, jeg lader bare være. Jeg tror, jeg har masser af penge. Vi sprang lige bilen ind i garagen, for det er sådan noget, man kan. Jeg synes, den er mega fed. Som sagt, jeg vil bygge et hus. Så jeg kan lige lugte så godt, så det er derfor. Men, det her. Her skal stuen være. Her skal køkkenet være. Her skal mit kontor være. Her skal mit soveværelse være. Her skal et toilet være. Her skal være et gæsteværelse. Det er det gæsteværelse. Og så er mit lille toilet der skal der også være. Og så det herude, der skal bare være noget pynt og sådan lidt. Så skal der bare være lidt hyggeligt. Men vi kunne jo, ja, det tror jeg hellere vi gør. Vi gør sådan. Ja, det gør vi. Godt, så her. Okay. Det jeg tænker på nu. Nu når vi alligevel heller ikke skal have så meget. Sådan der. Se. Så bliver det også meget bedre. Så ja. Jeg tænker, vi har en fodboldbane her. Altså jeg tænker, vi går ud til... Altså jeg tænker, at vi går ud til, hvad hedder det nu? Til en fodboldbane, og så kan vi gå herom, for at gå hen til poolen herom. Ja, det tænker jeg nok meget godt. Okay, var det ikke alle de døre, jeg skulle bruge? Jo. Så er det vel bare i gang med at bygge. Altså jeg tænker, at vi først starter med mit soveværelse. Nej, vi starter med mit kontor. Så det bliver med. Der er et bord. Der er et fint nok bord. Og det kan vi jo sætte. Og midten af det hele. Der. Så kan vi sætte min kontorstol. Der. 22. Vi kan godt lige sætte 2. Så hvis nu skal have en marker. Så tænker jeg egentlig også, det var det kontor eller hvad. Vi kan altid bygge videre på det. Vi kan også lige sætte en bogreol op her. Hvis det skulle være noget. Eller den er lidt høj, eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Nå, nu tænker jeg, at vi går i gang med mit soveværelse. Og inde på mit soveværelse, der skal også være et toilet. Fordi soveværelse det er så stort.
tænker ikke, det skal så det. Jeg tænker, det skal on it to det. Sådan der. Nej, ikke der. Uha. Bum, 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 bum. Så nu når vi allerede. Godt, så kan vi også lige. Når vi har den her lige nu. Bad. Altså vi kan sådan set godt tage køkkenbord i stedet for sådan en cremvask, som jeg bare har taget alle de andre gange jeg har haft. Altså, det er mere en opvaskvask. Hey, den er god. Den tager vi. Skal vi sådan. Altså lidt parfume. Vi tager lidt parfume til, hvis vi nu skal til fest eller til gæsterne. Ja, når vi skal til fest, så tager vi noget parfume på. Eller når vi har fået besøg. Det kan vi jo også gøre. Men lige lidt. Sådan jeg virkelig godt vil give have. Koster den? Ikke. Der er den. Okay. Vi kan jo altid spare op til 2 røde, jo. Godt. Okay. Sådan der. Nej. Den flytter vi bare herind. Gæsteværelse. Sådan gør lampen. Så kan vi tage sengen her. Kaplomski. Okay. Altså vi kan også lige slette spadet bare lige for nu. Okay, der. Lige se noget. Vi skiller lige. Så vi kan stille lampen her. Tror jeg vi gør, så stiller vi en til her. Bedst hvis vi kun har den derovre på den ene side der. Og så kan vi have den der. Godt være så lidt mærkeligt, men så må det jo være. Men
Men husk at like og subscribe. Og hvis I godt vil se mere, så husk at like. Og I må meget gerne trykke på klokken, eller abonnere. Og I må meget gerne abonnere på min kanal. Tryk på klokken, og så får I en dokumentation. Så får I i hvert fald en besked om, hvornår i næste video min kommer. Hej hej.